Hejsa og velkommen til Economic. I videoen her vil jeg vise dig, hvordan du opretter en leverandørgruppe. Mit navn er Jakob, og jeg vil køre dig igennem dette flow. Du starter med at klikke på regnskab i toppen af vinduet, og så går du til venstre under søgninger og lister, ned på leverandører, og så går du op på andre muligheder. Her vælger du leverandørgrupper. Så klikker du på et blå felt, en ny leverandørgruppe, og du skriver en leverandørgruppe nummer, jeg er nået til nummer 3, og det er for min udlandske leverandør. Jeg kalder den udland, og jeg tilføjer en konto, det er for mine kreditorer, så jeg tilføjer 6800 og klikker gem. Således så er der altså oprettet en leverandørgruppe for alle mine udlandske kreditorer. Er der noget, du er i tvivl om, så kan du gå op og klikke på den grønne åbne bog Hjælp i toppen af vinduet, hvor du kan få svar på en lang række af dine spørgsmål. Du må have en rigtig god dag.